Så bliver det den 25. marts, og i dag der ændrer vi lidt på den måde, som vi laver vores dybe stilling, hvor vi tager knæet op og lander en dyb stilling og går baglæns. Forskellen er, at de første 30 gange, der gør vi det som før, knæet op og lander en dyb stilling, knæ op, lander en dyb stilling. Men de næste 30, der laver vi aptiki, lander i dyb stilling, op, aptiki, laver i dyb stilling. Så er der sådan set 30, ligesom får kroppen lidt varm, og så er der 30, hvor der er et spark på. Og så er der kunne hjælpe mig også til den anden side. Ses i morgen.